Se godt på dette billede. Det er ikke mor og datter, der rider på islandske heste ved den jyske vestkyst. Og dette er ikke to piger, der rider om kap i Klampenborg og omegn. Vi er nemlig på Færøerne, som har deres egne huse, deres eget sprog, deres egen båd, deres egne får, og sandelig også deres egen hest. Den færøske hest. Anna Louise, det er din skyld, at jeg kom til Færøerne igen, for du sendte en mail til mig og spurgte, om jeg kendte den færøske hest. Ja. Og det gjorde jeg ikke. Det gjorde du ikke. Nej, jeg har aldrig hørt om den. Jeg har troet, at Færøerne, det var får og fugl og fisk. Men vi har også en pony, en race, der er helt for sig selv. Ja, det kunne jeg forstå. Ja, den er kommet her til sammen med de første landnamsfolk for måske over 1000 år siden. Altså ligesom på Island? Ja, måske ovenikøbet lidt ældre, hvis man tænker på, at der har boet folk på Færøerne i længere tid, end der har boet på Island. Ja. Og det har så været heste på Færøerne, og de har været brugt til det, man altid har brugt heste til, sådan nogle steder, ikke? Ja, der som arbejdsdyr? Ja, som arbejdsdyr. De har gået kæmpe flokke vildheste op i fjellene. Det har de så gjort i mange hundrede år. Og man tog dem kun ned, når man skulle bruge dem til tørvearbejde, eller når man skulle hente sten, flytte sten. Og man brugte dem ikke særlig meget til at ride på. Nej. Ja, der findes naturligvis billeder fra dengang den færøske hest fandtes rundt omkring på alle øerne, i alle bygder, og blev brugt som i alle andre landbrugssamfund som arbejdsdyr, lastdyr og en sjælden gang til ridning. Man havde får, man havde køer, man havde heste. Alle færinger kendte hesten. I vore dage er det blevet så som så. Er der sådan almen interesse på Færøerne for den færøske hest? Ja. Yeah. De mennesker, man møder på gaden, de synes, det er rigtig godt, at der er nogen, der vil gøre det her arbejde. De folk, der rider islandske heste, de synes ikke særlig meget om det, vi laver. Og så er det politikerne. De har været i Brasilien, og de har været i New York, og de har været alle hvide vegne skrevet under på traktater, at det genmateriale, man har, eller biodiversitet, det skal bevares. Vi skal lige holde dem i ørene, for at de kan holde deres del af aftalen. Ja, Anna Louise Jonsen fortalte om den færøske hest, men det var denne hingst på store dimon, der for alvor vakte vores interesse. Og det var denne hoppe ved navn Sara, der fik klokkerne til at ringe og DRTV til at pakke kufferten og rejse til Færøerne. Hoppen skulle nemlig flyves over til hingsten på dimmen. Det ville vi se. Der har jeg aldrig været. Det er en god historie. Den kommer om lidt. Først skal Anna Louise fortælle lidt mere om, hvor galt det var ved at gå med den færøske hest. Hvor mange færøske heste er der nu? Ja, vi har kun 46 i øjeblikket, og nogle af dem, det er nogle gamle krikker. Er det det? Det vil sige, at den har været ved at uddø for jer? Den har været stærkt ved at uddø. På et tidspunkt var der kun 5 tilbage. 5? Ja, der er grundlaget for den bestand, vi har i dag. Ja. Hvad skete med dem? Døde de, eller? Nej. De blev eksporteret til Skotland, til mine arbejde. Okay, ligesom Shetlandsponyerne? Ligesom Shetlandsponyerne og alle de andre ponyer, der levede i England. Først brugte de alle deres egne, og så brugte de alle dem på Shetlandsøerne. Og så kom de til Færøerne, når der ikke var flere. Og de vil godt sælge dem? De vil godt sælge dem. Det gav hård mønt, så det kom. Det passer dem fint. De 46 færøske heste fylder næsten ingenting i landskabet. De går hist og pist, 2 eller 3 styk,
Hvis man ikke ved det, så kan man ikke se, at det er en 1000 år gammel hesterace. Men man ved det. Hjemmearbejdet er gjort. Der tager blodprøver og laver DNA-analyser. Det fortæller med sikkerhed, at der ikke er islandske heste blandet ind, for de nedstammer især fra norske vikingers heste. De færøske nedstammer fra heste i Irland og Skotland, og det var sikkert munkene, der tog dem med, da de bosatte sig på Færøerne. Men det er svært at se forskel. Man skal være ekspert. Det er Trondur Leifsson. Jeg har jo været på Island mange gange og lavet fjernsyn om islandske heste. Nu har jeg lavet noget om den færøske hest. Og med min meget lille hesteforstand, så kan jeg lige bortset fra størrelsen næsten ikke se forskel på dem. Du skulle være ekspert inden for området. Kan du se forskel på den færøske og den islandske hest? Sådan afgørende forskel. Ja, du nævnte jo den største forskel i øjeblikket, i hvert fald, det er størrelsen på racerne. Forskellen i størrelse. Ja. Men bentøjet på den færøske hest regnes for at være et meget godt, en meget god kvalitet, både selve hovene og også leden her. Ja. Og det er i hvert fald noget, som husdyreksperter og dyrlæger eksperter har bedømmet som en kvalitet, som er uhyre vigtig at bevare. Ja. I den beskrivelse, som Henning Rasmussen fra landskontoret der i Skyby i sin tid lavede af den færøske ponyrace, så bedømmer han også brystpartiet som meget kompakt, altså halsen er forholdsvis kort, velansat, og det er en god proportionering den her del af de, men selvfølgelig kvaliteten varierer, eller udseendet varierer. Dyrene er meget sikre på foden, altså når du rider ud i det her ulente terræn, så sidder du faktisk meget trygt på den. På den færøske? Ja. Men hovedpoenget er jo egentlig, at vi har fået stadfæstet, at vi har en egen race. Ja. Og det i sig selv, uanset hvilke egenskaber det nu egentlig har eller ikke har, vil jo være nok til, at man bør bevare den og få den sikret for fremtidige brug. Og det er så det, der er jeres problem, at islænderne, de har ingen problemer med at avle på deres heste og udvælge dem, de nu synes er bedst til deres formål lige her nu, ikke? Fordi de har så mange at vælge med. I har de ganske få. Vi har så få, at vi kan ikke undvære et eneste dyr i øjeblikket. Nej. Og de husdyravlsmæssige anbefalinger, som vi har fået blandt andet fra Stefan Erlsteinsson, en islænding som tidligere var direktør for Nordisk Genbank for husdyr. Han sagde, at før vi kommer op på i hvert fald 200 avlsdyr, så har vi ikke råd til at undvære et eneste dyr. Det er altså ikke nemt at avle på de færøske heste på Færøerne, og de er ikke lige gode som ridedyr alle sammen. Men nogen er. Anna Louise råder over en håndfuld og har desuden fire piger. De har samlet en solskinsdag på Sandø, hvor der er et smukt, smukt område til ridning. En af de meget få sandstrande på Færøerne. Og rigtige klitter med rigtig marehalm. Fugle i luften, fugle på havet, fugle på stranden. Carl Nielsen og hans musik i himlen. Thank you.
Det var også her, jeg for første gang i mit liv startede et hestevedløb. Maria på Marmarankur, Christine Natalia på Svartan. Jo, vist kan man ride på de færøske heste. 1, 2, 3, nu! Bagefter var alle fire piger nede på stranden igen med deres heste. De kan slet ikke holde op. Især at ride helt ude i det lave vand med sjask og sprøjt. Og kig godt efter nu på Helena, der kun er 8 år og rider på Harø. Det må vi have en gang til. Ja, Harry snublede, og Helena faldt i vandet, i 5 grader koldt vand. Det er forståeligt, at hun blev forskrækket og pivligt. Det var ikke nogen trøst, jeg kunne fortælle hende, vi havde filmet det, men det var godt, at mor var der. Dette er bygden Bø på Våge. Herfra har man udsigt til blandt andet Tindholmen, som man også ser, når man starter og lander med fly på Færøerne. Her bor bonden Jon fra Bø. Han er en af heltene i historien om den færøske hest. Jon, jeg har fået at vide, at du har været en nøgleperson, når det gælder bevarelsen af den færøske hest, fordi der skete noget, var det i 1962, siger du. Og hvad var det? Ja. Jeg og en ven i Torsland, som hedder Leivur Trønt, vi havde snakket så meget om den færøske hesterasse, at nu er det ikke mange tilbage. Og hvad skal vi gøre for at beholde den rasse? Og det var i udbygder, som der ikke var kommet fremmede dyr, det var en mulighed. Og jeg fik at vite, at der i Myggenes fantes en hoppe, som var 25 år gammel. Og den var af færøsk rase. Købte du den? Den købte jeg. Jeg telefonerede til ham. Jeg var i Apranståen og spurgte, om han ville sælge mig den hoppe. Det ville han gerne. Han havde ikke brug for den. Og det betyder så, at de måtte sejle den fra Myggenes herover til dig. Det er ja. Det, du har et foto af, er det ikke det? Jo. Ja, fint. Jo. Men en hoppe ikke nok? Det var ikke nok, og den var 25 år gammel, og det var ingen garanti om noget som helst. Men i Vansøre fantes der også en hoppe, som var af færøsk rase, så nu havde vi 2 stykker. Og så var det med hingsten. Og jeg havde været en tur op i Gåsedal, og der havde jeg set en hingst, som var 2 år gammel. Og det var en flot fyr. Og den havde alle præg af færøsk rase. Og den tænkte jeg, den må undersøges nærmere. Så jeg aftalte med ejeren, at jeg købte den hest. For det måtte ske. Før den blev kastreret.
Ja, det var i orden. Det ville gärna sälja den. Det hade inte så sovit inte bruk för den. Men jag skulle ha den som hingst. Och det var närmast gått galt. För några dagar senare så reste jag till Kotlafjör. Och då blev jag ringet upp från Gåsedal att nu har dylögen kommit till Gåsedal att kastrera hingsten. Alla hingsten är här på ön. Och det spurte jag om jag skulle ha den hingst. Ja, det skulle jag ha, men det skulle inte kastreras. Och det blev så en avtal med ägaren att den skulle inte kastreras. Och dyrläkaren syntes också att den var flott. Så han var enig med oss att vi kastrerar inte den hingst. Och på den måten så blev den flyttat hjem fra Gåsedal. Her til dig? Hjem til mig. Ja. Og fik føl? Og det lykkedes at få... Det var sådan her på øen, at det var en hingst, som skulle godkendes, og så skulle den gå i utmarsken sammen med de andre hesten. For de færøske heste, de gik i utmarsken sommer og vinter. Og for at holde den rasen ved livet, så skulle det være en godkendt hingst, som var bland toppen. Och det blev den här hingst godkänd till. Så han fick eller var far till alla de föräldrar som kom här på ön. Ja, Jons Jesper blev far till många föl, men ham här klättur nåde kun ett enkelt, för han har levt isolerat på Stor Dimon med tusind får, och en hoppe der styrte i en afgrund sidste år og døde. Lille Dimon ligger ved siden af. Her har aldrig boet mennesker, men på Store Dimon har der levet en enkelt familie i mange hundrede år. Øerne ligger her, mellem Suderø og Sandø, og er nok de kendteste og mest spektakulære af de mange øer, som Færøerne består af. Der er kun 10 km til Sandø, og det er her, vores rigtig gode historie begynder. Her, et sted mellem Sand og Skarvanes, kommer helikopteren om lidt. Det er hoppen Sara, som ejes af Jekvan Dam, der er hovedpersonen, men hun aner det ikke. Hun kan ikke se, at dyrlægen står med en diskret sprøjte og tæller ned. Det skal foregå meget præcist et kvarter før afgang. Får hun sin bedøvende, beroligende sprøjte, som gør ligeglad med alting, selv at dingle i en kasse under en helikopter. Sådan. Hesten er bedøvet, kommer ind i sin kasse. Helikopteren kommer om et kvarter, hvorpå Helena siger farvel til Sara og have det godt. Og helikopteren dukker op og larmer, som den slags gør. Og dyrlægen tager med. Og jeg tager med. Og fotograf Karsten tager også med. Vi vil til Store Dim. Så flyver vi. Turen varer 7 minutter. I flotteste vejr. Det er bedre end nogen rutsjebane. Vildt flot.
ingen tvivl om, at vi er ventet med længsel på Dimun. Saras flyvetur har været drøftet i lang tid. Alle er mere end spændte. I dag kommer helikopteren ikke med post og købmandsvarer. I dag kommer den med en levende hest. De kan næsten ikke vente. Hvor er det spændende. Hvordan har hesten det? Lever den? Har den taget skade? Godt, at dyrlægen er med. Baba, er det her, som han er? Baba? Ja, goddag. Sara havde klaret det fint. Selvom den stadig var lidt bedøvet, begyndte den omgående at græsse, da den kom ud af sin kasse. Så godt og grønt græs var der nemlig ikke på Sandø. Du kan næsten ikke tykke på grund af bedøvelsen, men pyt, græs er græs. Efter en stund bliver hun trukket afsted til sin nye indhegning, hvor hun aldrig har været før. Helikopteren letter igen. Den har en anden opgave på Suderøy. Helikopter venter aldrig. Og hingsten, Klettur. Han aner stadig intet om, hvad der er sket i dag på Store Dimun. Den er lukket inde i området mellem husene, som kaldes Tune. Sara aner heller ikke noget om det og har ikke andet i hovedet end græsse. Hvorimod Kletturs søn, som er kastreret, det vil sige en valak, og dermed ikke har nogen indflydelse på fremtidige avl af færøske heste, bliver trukket ud. Han skal byttes for Sara. Og jeg fik god kontakt med fjerde generation, Duk, på 4 år. Godt, at jeg vidste, at man kan spise syreblade. Helikopteren kommer snart igen. Nu skal valakken have sin sprøjte. Og hesten får sin intravenøse indsprøjtning i løbet af ingen tid. Og den her har altså aldrig prøvet at komme ind i en trailer eller en kasse. Selvom den var bedøvet, så stridede den stærkt imod. Men det lykkedes til sidst. Ja. Nej, såvejs. Ja. Og så farvel til den hest, der har levet hele sit liv på Dimun. Ja, bye bye. Bye. Sit just in home. Sit just. Sit just. Do it happen. Thank you.
flyveturen tilbage til Sandø gik, som det skulle, bortset fra, at kassen begyndte at snurre rundt. Godt, at hesten var bedøvet. Han er færdig til andre vise. Og Jesus, han er det et eller annet. Så er der endelig fred på Stordimund. Sara græsser, aner stadig intet om sit forestående liv, og hængsten, han blev lukket ud, aner heller intet. Ikke før den får øje på hende, og kan lugte, at det er en hoppe. I samme sekund begynder hormonerne at virvle rundt i ham. Hvordan det møde forløber, skal ikke røbes endnu. Vi er nemlig kommet til Dimon, hvor der bor en og kun en familie. For mere kan øen ikke er nær. 6 mennesker fordelt på 4 generationer. Vi er kommet til en ø, hvor der er 450 moderfår med lige så mange lam. Og med 2 fårehunde, der kunne alt med får. Alt er så godt. Vi var der i et døgn. Vi oplevede så meget, at vi lavede et helt program fra den utrolige ø. Inklusive den forfærdelige tur ned til båden dagen efter, da vi skulle sejle derfra. Om aftenen var der solnedgang. Det her vesterskin på færøsk. På gensyn om en uge.